Det retter sig mod både den offentlige sektor og den private sektor. Vi regner med at kunne varetage et job, som både statskundskaber og økonomer varetager nu. Det er også klart, at der er nogle virksomheder, der har sagt god for uddannelsen, og det gør, der en vis jobsikkerhed bagefter. Det er jo meget subjektive spørgsmål, men det synes jeg bare, at man selv skal komme og se. I gymnasiet var jeg rigtig interesseret i samfundsfag og matematik. Det var i hvert fald det fag, jeg synes, der var aller sjovest. Det har mere med nationaløkonomi at gøre, end det har med virksomhed og driftsøkonomi. Og det var nok det, der tiltalte mig. Økonomi, det er det, der binder uddannelsen sammen. Og der, hvor vi får de fleste af vores metoder fra og vores fremgangsmåde fra. Altså, vi har cirka en tredjedel fag på statskundskab, og en tredjedel økonomiske fag, og så en tredjedel metodefag, eller fag, der er specifikt for vores uddannelse. Det er, at vi selv har en kæmpe stor indflydelse på vores uddannelse, og hvordan den skal forme sig, og hvordan den er nu, så vores input bliver hørt hele tiden. Det er også et meget godt svar. Tak! Vi har rigtig meget fælles med begge studier, men jeg tror, vi mest føler os som OBØ'er. Vi kan egentlig godt lide den her blanding mellem politik og økonomi, og det gør os til noget helt specielt. Nej, jeg er blevet ikke rigtig inviteret i år, hvilket nok kommer til at afspejle sig eksamenskaraktererne. Ja, du skal helst være lidt af en Einstein, men mindre kan også gøre det. Man skal kunne lide at arbejde med det, man skal interessere sig for det og godt kunne lide at tænke lidt matematisk, fordi vi bruger det rigtig meget i vores undervisning. Jamen, vi laver besserwisser aftener og popcrawls, og vi sigter også efter at komme på en virksomhedstur her i løbet af foråret. Ja, det er der helt sikkert. Der er flere fyre, end der er piger, men det er nogle gode fyre. Det er det. Turene tog rigtig godt imod os, og vi lærte hinanden at kende på kryds og tværs. Så vi har fået et super godt sammenhold, vil jeg sige. De har i hvert fald bare skabt fundamentet for, at vi selv kunne bygge videre på et fedt studieliv. Det er klart, at der er nogle fagbegreber, man skal lære på engelsk, men det er noget, der lynhurtigt kommer, når man læser så mange sider på engelsk. Det hænger også bare sammen med, at vi læser det nyeste inden for forskningsområderne. Altså, det er ikke altid, at ting kan noget blive oversat til dansk, før vi skal bruge det. Arbejdsbyrden er rimelig stor. Det er ikke studier på ingen måde noget, man kommer sovende til. Man skal læse en del, og man skal møde op til rigtig mange holdtimer og undervisningstimer. Men altså, vi hygger os sammen, og vi har det sjovt, og vi synes, det er spændende, det vi læser.